Så er vi kommet frem til bækken, og jeg sidder her med LifeStraw Go 1 liter, så jeg kommer til at fortælle lidt omkring den her nu. Den findes i 0,65, den findes i 1 liters, den findes i plastik, som den her er, og den findes i rustfrit stål, så det er en af de varianter, den findes i. Den fungerer ganske simpelt. Nu tager jeg låget af, og så skruer man ind i toppen af, og har en drikkedunk her, der ligner rigtig meget Nalgene. Fylder den med vand fra næsten hvilken som helst kilde, du kan finde. Og så er der et maks på 1 liter, det er selvfølgelig fordi, at der skal være plads til filteret hernede i. Så skruer du filteret i. Og så drikker du rigtig dejligt koldt vand i det her tilfælde. Super perfekt. Den virker genialt godt. Ligesom sugerørene. Lige have nogle sug først, og så kommer der vand ud. Så på den måde er du sikker på at have rent drikkevand på en hvilken som helst tur, du skal på. Eller hvis du vil have dem liggende i familien som en tryghed, så er de også super fine. De er bygget op lidt anderledes end sugerørene. Her har du membranfilteret, der kan filtrere 4.000 liter vand, og det er ikke noget, du skal holde øje med. Du drikker bare løst, og når de 4.000 liter er gået, så kan du ikke bruge den længere, så er den tilstoppet. Og 4.000 liter, det er jo cirka det, du drikker på 4 år per mand. Så der er rigtig meget vand, der kan komme rigtig meget vand igennem den her, før den er færdig. I Go-serien, der er der oppe i toppen et lille kulfilter, carbonfilter hedder det. Og det filtrerer ud over alle urenhederne i membranfilteret og bakterierne. Så filtrerer det dårlig smag, og det filtrerer klor væk for eksempel. Og det kulfilter, det kan altså kun bruges til cirka 100 liter vand, så det skal man holde en lille smule øje med. Og hvad sker der så, hvis man ikke holder øje med det og bruger mere end 100 liter? Ja, det har jeg ikke kunne finde nogen steder, så derfor så har jeg fat i LifeStraw og hørt dem ad, hvad sker der så? Og de siger, at der sker ikke noget. Det der sker, det er, at du får ikke filtreret den dårlige smag væk længere. Og andelen af de klorpartikler og andre kemikalier, det sorterer fra, bliver bare mindre. Men du kan sagtens bruge den. Og du kan for så vidt også, hvis du gerne vil spare på de 100 liter og kommer til en bæk, som for eksempel den, jeg sidder i her, der er temmelig ren, så kan man altså godt undvære den her. Så tager man den ud. Og så har man den jo med i reserve, hvis man kommer til et sted, hvor man er mere usikker på vandet. Så tager man den ud, og så bruger man simpelthen bare sin LifeStraw Go uden kulfilter. Det kan man godt. Altså 4.000 liter vand i membranfilteret, 100 liter i kulfilteret. Der er noget godt ved at drikke vand direkte fra naturen. Så der er masser af kapacitet i den her. Den vejer 268 gram i den version her, og det er selvfølgelig fra du køber den. Og du aldrig har brugt den, der ikke sidder noget i filteret. Så vejer den 268 gram, 28 cm høj, så den fylder nogenlunde ligesom en almindelig drikkedunk, den vil gøre, som du har med på tur. Man kan godt få en lille smule vand ud af den, i hvert fald hvis ikke kulfilter sidder i. Men det er en af de forskelle, der er på sådan en her og en almindelig drikkedunk, hvis du overvejer helt at skifte en almindelig drikkedunk med ud på tur og kun have dem her med. For herinde har du urent vand, og det bliver først rent i det, der kommer igennem filteret. Men for alvor at få noget igennem filteret, så skal du altså suge i den. Og det vil sige, det er svært at få noget ud til brug på anden måde end ind i munden. Så det vil sige, hvis du skal bruge noget til madlavning, eller hvis man for den sags skyld skal dele, skal man i hvert fald være meget opmærksom. For man suger altså vandet ud her. Der har LifeStraw nogle andre løsninger, man kan tage med, hvor man kan hælde vandet ud, stadigvæk filtreret vand, som er foretræk på den måde. Men altså som din egen personlige drikkedunk, så er den jo super genial, og det er utrolig nemt, og det virker rigtig godt. Du kan rengøre den, selve låget og toppen her, og drikkeflasken i din opvaskemaskine, selvfølgelig ikke filterne. Filteret, det puster du lige en gang imellem. Så kommer vand ud, og hvis der skulle sidde nogle små urenheder der, så kommer de også ud der. Og så har du egentlig renset det filter. Nu vil jeg lige have mit kulfilter i igen, så jeg ikke glemmer det her i skovbunden. Sådan der, så sidder den fast igen. Når man leger med alt det her LifeStraw, de har lavet, hvad enten det er deres sugerør, deres Go i drikkeflaskerne her, deres Gravity, så bliver man virkelig imponeret. Der er nogle ingeniører, der har leget meget med tolerancer, og de er blevet ved indtil de er færdige. Det passer genialt godt sammen, bliver ved over lang tid.
Så det er virkelig noget kram, man får fat i, i de her vandrensninger fra LifeStraw. Selvfølgelig også noget af det, der er med til at være tillidsskabende i forhold til selve sikkerheden i det, det er, at alting bare passer sammen, og det lukker tæt. Det var en lille video omkring LifeStraw Go. Jeg håber, du kunne lide, hvad du så. Måske er det her vandrensningen for dig. Måske skal du finde noget helt andet. Vi vil meget gerne hjælpe dig, fordi lige nu er vi ved at undersøge en hel masse omkring vandrensning. Og bliver klogere og klogere for hver dag. Og den viden vil vi også rigtig gerne dele med dig. Så kontakt os gerne, hvis du har brug for noget vandrensning. Så finder vi den rigtige løsning til dig. Hej hej.